Så her er simpelthen rup og stup, og man kan godt kalde det et skatkamp. Altså, men når man sådan kigger sig omkring, så vil man tænke, meget af det er jo ikke ligefrem sådan penge ved, altså, men det rummer historie, det er dagligdag. Heroppe på øverste hylde, der har vi Struer Brandvæsens første brandspænde. Den her, det er en pose vat. En pose vat? En pose vat? Ja. Ja, sådan. Hvorfor skal den der ind? Jamen, vi har ikke en pose vat. Det må næsten have været det rene magi dengang. Ja, det har det været. Med trommer, med klokkespil og ja. De fleste de kender jo godt lokkeænder. Det er sådan noget, man bruger, når man jager i dag, men det er jo ænder, fordi man jager ænder. Men noget af det, vi jo også har, altså jeg vil prøve at løfte op her, det er jo en lokkesvane. Ja, den her lampe er rigtig spændende. Den hænger her lidt sådan amputeret, fordi at den består af den her lampe, og så har den faktisk, her hvor alle de små sædler hænger ned, er der nogle krystaller. Og hvad er det? Ja, den har et navn på jysk. Det er ikke noget særligt pænt ord. Den hedder en kutlås. En kutlås? Ja. Så kan jeg næsten regne ud, hvad det er. Ja, så er du allerede på sporet. Ja, helt på sporet. Nu er vi altså nået Nej. til kyskhedsbæltet. Det er fundet på et loft på en aftægtsgård ude i Almind. Og træbenet har tilhørt en Jens Christian Holm. Han er død i 1879.